Nej. Øj, nu tager han det. Ej, den er blevet helt... Den der kommer halsen ud her. Den er nærmest blevet slået ihjel af den. Ja. Ja, den er. Den har det rigtig dårligt. Ej, den halsen ud, dens hoved mangler. Nej. Nej. Det er fandme voldt. Men hvorfor fanden den kunne bare lade være at gå til løven? Jeg kan ikke lide at se på det. Nej. Hvorfor skal de hen og provokere døre? De kan da bare gå væk. Den jagter den her hyæne nu. Nu tager den den. Nu er den død. Nej. Nej, hvor er det voldsomt det her. Nej, den ligger og lider den her nu. Nej, den ligger og skriger. Den bliver slået ihjel. Nej, det gør den ikke. Nej, det synes jeg heller ikke er sjovt. Det synes jeg simpelthen er for voldsomt at se. Sådan er det jo også med de der byttedyr. Men de opsøger det jo selv, de der hyæner. De er jo ikke engang et byttedyr her. De hører sig jo selv til det. Nej, men de har stjålet hans. Han havde stjålet tilbage til ham. Kan man se det? Eller er det uhyggeligt? Nej, det kan jeg ikke. Jeg tror, det er det. Den holder sig her. Er den død? Den løber hen til den igen, og gør det færdigt. Det skal ikke. Det er ikke noget for mig. Hold nu kæft. Nu tager den der. Men den kommer til at tage flere af løven. Den kommer til at nok flere. Æder de æder vel også den, der er død, ikke? Ellers så spiser deres egen. Ja, ikke. Hvorfor går den ikke tilbage til det? Det tror jeg ikke. Der er nok meget. Nu der kommer der en anden. At den var død. Ja. Ligesom den viser dem. Ja. Det er bare at se her. Så nu er der ikke nogen pointe med den her. Har du taget et billede af det der, hvor den står der? Nej. Og tager du billede med din iPad? Nej, jeg har slet ikke haft tid til det. Det skal ikke. Nej, Er der andre, der vil kigge i kikkert? Nej. Det er også nok for mig. Kaj, kigger den over i, når du vil filme. Han gider vel ikke kigge den der ned i det der trærum? Ja, det kan jeg mere. Det skal også. Nu er det for øje på noget igen.